Jeg hedder Lisa, jeg er 37 år og autist. Jeg blev diagnosticeret med Aspergers syndrom, og nu vil jeg tale lidt om begrebet særinteresser. Det har altid skuret mig lidt, det her begreb, fordi jeg synes, det er meget er med til den her sygeliggørelse af neurodivergente. Det er jo både autister og folk med ADHD og forskellige, der har særinteresser. Det der med at sætte ordet sær ind for noget, der jo i bund og grund bare er en hobby. Så fordi det måske ikke er en kulturelt acceptabel hobby, eller noget, som majoriteten i ens alder eller køn bruger som hobby, så er det pludselig en særinteresse. Og jeg lægger mærke til ting, der sker, når normale børn eller voksne gør dem, og tænker, hvis du var autist, så vil det der blive kaldt for en særinteresse. Ja, hvis man sidder og følger med i verdensmesterskabet i skak, for eksempel, så er det jo en særinteresse. Men hvis man står i fuld farvede fodboldtrøjer og har farvet sit ansigt og har hat på og råber FCK eller kom så Danmark eller noget, så er det ikke en særinteresse, fordi så er det nationalsport, og det er noget, alle går med i, og alle har en fodboldklub, de hæpper på. Så selv inden for sport, så er der det, der er forventeligt, og det, der måske er lidt mere niche. Og hvis ting er lidt mere niche, så er man ikke bare fan, så har man en særinteresse. Mange autister, som jeg har mødt, de har en helt særlig evne til at kunne fordybe sig i forskellige emner. Er det noget, du vil fortælle om? Ja, det er jo en af de her tveæggede ting ved autismen, at har man noget, man interesserer sig for, så kan man jo gå helt ind i det her univers og bruge nogle gange for meget tid på at finde ud af de mindste detaljer og ny viden om noget, man er virkelig passioneret for. Men det kan også betyde, at de ting, man er uinteresseret for, kan man ikke rigtig finde energi til at gøre. Det kan være nogen, der har de eksekutive udfordringer, eller måske bare i skolen. De fag, man synes er fantastiske, der går man ind og får de bedste karakterer, og man ved ting, læreren ikke ved, og man bruger sin fritid på at læse bøger om det. Og de fag, man ikke synes er interessante, dem kommer man måske bare lige over grænsen, eller måske en dumper i, fordi man kan ikke sidde og læse den her bog om noget, der er så kedeligt og uinteressant for en. Når den her bog om det her emne, den er lige derhenne, og så det gør måske også, at der i skolen er mange autister, der ikke når deres fulde potentiale, fordi de bruger det lidt skævt, og man ikke kan sætte energi af på ting, der er dybt uinteressante for en. Det kender jeg i hvert fald. Der er ting, der bare skal overstås, hvor man bare gør det minimum, og så er der ting, hvor man virkelig kommer ind og bliver ekspert på et område. Og når man så får lov til at gøre det, enten det kan være akademisk, at man så kommer ud af den her skolesituation, hvor der er fag, man ikke synes er spændende, man kan få lov til virkelig at strømline sin opmærksomhed på et studie, eller måske endda så langt som til en Ph.D.-opgave, eller på arbejde i det professionelle, at man kan få lov til at arbejde præcis med det, man synes er interessant, og som man jo faktisk også er rigtig, rigtig god til, fordi man har synes, det her var interessant, siden man var 4 år gammel, og man har set alle de dokumentarer, man kan komme i nærheden af om det, og læst alle de bøger, og har fulgt udviklingen de sidste måske 20-30 år. Altså det kan være så mange ting, som folk har interesse for. Hvor man jo så kan bruge al sin energi og sin fritid på det her, som er en hobby, som er en interesse, og bare glæden ved at gøre sig klogere og finde ny viden om noget, man synes er vigtigt og er interessant. Det er en helt særlig fryd. Og kan man bruge det i sit arbejdsliv, kan man bruge det professionelt eller akademisk, så tænker jeg, at verden er heldig at have en i den heldige position. Og kan man ikke, så kan det desværre også spænde ben for en masse. Hvis man ikke er så heldig at kunne bruge det til noget godt for en, så kan det godt gå hen og fylde for meget, og måske gøre, at man ikke får sendt den jobansøgning, man ikke kommer til den familieudflugt, man ikke kommer i bad, man ikke får spist, man ikke får sovet. Det kan være små og store ting, man går glip af, fordi den her glæde ved at finde frem til de her detaljer og den nye viden og stykke det sammen i en større enhed, det kan godt være en fryd, der er større
end at passe ordentligt på sig selv og deltage i verden. Jeg tror, der er noget helt særligt over den her hyperfokus-tilstand, man kan komme i som autist, som jeg ikke tror, mange andre kender. I hvert fald ikke i så bred udstrækning, men de fleste kender nok det her med at sidde med noget, som man synes er så spændende og så skønt, at man måske lige kommer lidt for sent i seng den dag. Det kan være en god bog, eller et computerspil, eller et eller andet. Altså, men tag den følelse, og så gang den med 5, og så har du den her trancemæssige dejlige verden, det egentlig er at være i autistisk hyperfokus. Den kan være svær at komme ud af, men det er skønt at være i.